Det er bare 4 uger siden terrorister angreb Charlie Hebdo. Så skal ud i morgen. Er du med? Ja. Så er det en stor aften, hva'? Hvordan har aftens hovedperson det så? Hvorfor må vi ikke sige, hvad vi mener? Hvad er det for noget? Hvorfor må vi ikke sige, hvad vi synes, det er sjovt? Hvor kom det fra? Kan vi bevare det, der gør os til mennesker? Krudttønden. I biografen 5. marts.